Velkommen til Jakobs videodagbog. Jeg har bare ikke fået en skid fisse i dag. Det har været mega nederen dag. For at være sådan helt kortfattet, har det faktisk været den dårligste dag nogensinde. Jeg er blevet fyret ud over det hele. Altså, hvad fanden gør man? Og jeg har ikke helt forstået hvorfor, men altså, jeg er blevet fyret fra Autobahn. Ja. Jeg har jo boet i Berlin de sidste uge, ikke? Ej, løgner. Jakob for helvede, løgn, ikke? Jeg har boet i Berlin de sidste 3 dage. Nu er jeg så blevet fyret fra Autobahn. Man må åbenbart ikke. Ud af det blå skal man pludselig have at vide, at man ikke må tage togvognen med hjem. Er det åbenlyst, at jeg bliver tosset, eller? Selvfølgelig bliver jeg da tosset. Ja, de dukker op sådan 10 mænd eller sådan noget hjemme. Jeg har selvfølgelig på Thyregrunden med, jeg har hele huset med. De dukker op. Jeg er bosat mig nede ved Brandenburger Tor, og så kommer de ned sådan, what the fuck, blue? De ved godt, jeg ikke kan skide tysk, ikke? Og så snakker de bare tysk alligevel sådan, what the fuck? Jeg forstår ikke en skid, vel? Hvad fanden, hvad er det eneste, jeg kan svare? Jeg kan sige, ja, Hitler, ja, good. Hvad gør man? Altså. De tager togvognen frem, og så fik jeg så mange til, som jeg aldrig har fået før. Så lagde en lille seddel, hvor der står, you, fyret. Stadigvæk, jeg kan ikke tysk. Fyret, det kan jeg sgu godt se. Det ved jeg, hvad det betyder, ikke? Det er noget, man kan tage og holde fast på, ikke også? Så jeg har afgjort den dårligste dag i rigtig, rigtig lang tid, men jeg har fået reddet lidt af den. Det er helt fantastisk. Hvis, prøv lige at se. Har I nogensinde set den her? For helvede, det er en god film. Jeg vil spille lige en melodi der. Vi ses i morgen. Men for helvede. Husk det. Se. I've been married long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you go?